Der findes efterhånden et hav af forskellige fortelte, du kan vælge at tage med på campingferie. Hvilket fortelt du lige nøjagtigt skal have, ja, det kommer selvfølgelig an på, hvad du skal bruge dit fortelt til. Er du sæsonlægger, skal du have et sæsontelt. Er du vintercampist, så skal du have et vintertelt. Og er du meget på farten, ja, så er det måske meget praktisk med et telt, som du kan sætte hurtigt op og pakke hurtigt sammen igen. Det telt, jeg skal vise dig nu, det er specielt på mange områder. Det er blandt andet et rejsetelt, det vil sige, det er et telt, der er let at sætte op. Det vejer ikke ret meget, 18 kilo i alt. Men så er det også specielt, fordi det er et telt uden stænger. Det er fra Outwell, som vi kender på det danske marked for at producere familietelte. Men nu har Outwell altså også lavet et lufttelt. Lad os få det sat op. Som med alle andre fortelte, kører du selve teltet på i teltskinnen på campingvognen. Det kan du gøre i begge sider på de vogne, hvor der er forteltskinne på begge sider af campingvognen. Så kan du selv vælge, hvilken side du vil sætte forteltet op. Forteltet her vejer kun 19 kilo, så du kan sagtens gøre det ene mand, men det er naturligvis lettere, hvis man er to. Så den ene skubber, mens den anden trækker. Når forteltet det er kørt på campingvognen, så skal der pumpes luft ind i luftkanalerne. Her har Outwell udviklet et system, der hedder One Go Inflation, og det betyder, at du kun sætter pumpen på et sted, og så pumper du så luft ind i kanalerne fra det ene sted. Det foregår herude i siden, og det er meget, meget nemt. Ventilen den skal på her. Sådan. Og så er det ellers bare i gang. Allerede efter 3-4 pump her kan jeg se, at teltet det begynder at reagere. Så det er altså virkelig, det er virkelig let det her. Efter cirka et minut, så er der luft i alle luftkanalerne. Og hvis du synes, det går langsommere end det, så kan det være, fordi du har glemt at lukke nogle af de ventiler, der er til at lukke luften ud igen. Hvis de ikke er lukket, så er det klart, så tager det lang tid. Så sørg for, at udluftningsventilerne de er lukket, så tager det ikke ret lang tid. Det, der er rigtig smart ved pumpen her, det er, at den pumper både, når du skubber ned og når du trækker op. Det tager altså kun 10 minutter at sætte det her telt op. Når først du har pumpet luftkanalerne op, og du har plukket hele vejen rundt og lige sat bardunerne fast her, ja, så står teltet der altså. En lille ekstra ting, der er på teltet, det er selve stangen, der er her, så du får den her vælving ud over selve fronten på teltet. Og det er altså meget praktisk. Og det er det, fordi hele fronten her, den kan nemlig lynes af. Og det er altså meget rart her om sommeren, fordi hvis det for eksempel regner, ja, så kan du stadigvæk have hele teltet åbent. Men på grund af vælvingen her, så kommer der altså ikke vand ind i teltet. Og det er jo tit her om sommeren, at det er varmt, selvom det regner. Det, der også er smart ved, at du kan tage hele fronten af her, det er, at når fronten er taget af, ja, så kan du faktisk sætte hele myggenettet op her. Og det vil sige, at du stadigvæk har ventilation her i forteltet. Så er der indgang i begge sider. Der er vinduer hele vejen rundt, og der er selvfølgelig også gardiner, så du kan lukke helt af om aftenen. Så utrolig mange fleksible muligheder i det her telt. Det er et rigtig fint fortelt, som Outwell de leverer her. Og man kan se, at de har brugt mange af de erfaringer, som de har gjort sig igennem mange år på familietelte. Ja, dem har de altså taget med over i forteltet her. Blandt andet det her med, at der er bund i forteltet allerede, når du sætter det op. Og så i det hele taget alle de her fleksibiliteter, der er i forteltet. Men det, jeg synes, der er allervigtigst, det er, at det er let at sætte op. For hvis der er noget, man ikke har lyst til, så er det at bruge ferien på at sætte forteltet op.